Det moderne gennembrud var fra 1870 til 1890. I denne periode skrev og malede forfattere og kunstnere ikke som de gjorde i romantikken, fordi man begyndte at få interesse for videnskaben og realismen. Det var også i det moderne gennembrud, at der begyndte at komme flere debatter, og man begyndte også at løse kønsproblematikken, så kvinderne også fik mere frihed. I Danmark var det moderne gennembrud cirka i 1890'erne. De vigtige personer er Herman Bang, Henrik Pontoppidan og Brandes. Vi har læst 2 tekster fra det moderne gennembrud, som hedder Frøken og Annemette. Teksten Frøken handler om en ugift kvinde, som ikke kan blive gift, fordi hun ikke har fyret sin tjenestepige. Karen er frøkens tjenestepige, og hun havde en baby, men den døde. Karen var forlovet, men hendes forlovede stak af til Amerika. Teksten handler meget om kvindestilling. Teksten Annemette handler om en enke. Manden var alkoholiker og blev udnyttet af folket i området som underholdning, og købte børnenes ting og konens ting. Konens førstefødte barn hed Annemette. Hun døde af febersygdom, uden moren lagde mærke til det. Barnet blev begravet uden kirkeklokker. Familien havde ikke råd til, at Annemette kunne ligge begravet mere, så moren måtte grave hendes døde datter op og begrave hende nede i hjørnet af kirkegården. Moren havde dårlig samvittighed. Temaerne i det senmoderne samfund er kvindens stilling, ægteskabet, opdragelsen og magtforholdene i samfundet.